Jeg har haft paryk på før, og det er virkelig dejligt, fordi så er håret allerede sat. Skal man ikke selv til at sætte det op og gøre ved, så er det der bare. Og så er det bare på, og det er bare lavet så flot og så naturligt. Ja, og man kunne godt sætte det hår i, altså i vores eget hår, men det er så virkelig så flot, at det, at det vil tage alt for lang tid, tror jeg. Så det er flot, man bare kan. Fedt, man bare kan komme ind og tage mega pænt hår på. Ja, lige præcis. Ja. Min proces for at designe og lave parykker til Charles' tante har været i tæt samarbejde med kostymen, så vi kan få lavet en tidstypisk helhed, hvor vi har været inde og snakke om karaktererne og deres udvikling, men også deres stil. Og ud fra det har vi selvfølgelig researchet på tidsperioden, hvor vi er i omkring 1910, hvor vi har rigtig meget opsat hår og stramt hår og stort hår. Jeg glæder mig til at se det. Ja. Glæder mig til at prøve det. Det bliver helt sjovt. Ja.